Velkommen til cloudco.dk. Vi viser nu, hvordan du installerer vores backup-løsning CloudCo Home. Alle backup-løsninger er tilgængelige fra vores hjemmeside, hvor du også kan downloade programmet og tilmelde dig. Start med at åbne en internetbrowser og skriv cloudco.dk. På hjemmesiden kan du også læse om vores andre backup-løsninger, nemlig CloudCo Sync og CloudCo Pro. Men vi skal installere CloudCo Home, så jeg går op under fanen Produkter og vælger Home. Du kan prøve produktet gratis i 30 dage, og på siden her kan du læse detaljer om backup-løsningen, blandt andet om dets funktioner og priser. Med CloudCo Home får du komprimerede data. Det vil sige, at har du 10 GB du ønsker backup på, vil de som oftest fylde mellem 7 og 8 GB, så der er god plads, uanset hvilken løsning du vælger. Nederst på siden kan du tilmelde dig CloudCo Home gratis i 30 dage ved at klikke på linket her. Udfyld skemaet med navn, e-mailadresse og telefonnummer og et unikt brugernavn til at identificere dig med. Inden du tilmelder dig, beder vi dig læse vores forretningsbetingelser og acceptere den. Nu er du klar til at tilmelde dig CloudCo Home. På tilmeldingssiden har du mulighed for at hente CloudCo Home til Windows og til Mac. I denne præsentation bruger jeg Windows og klikker på den for download. Programmet du downloader er en exe-fil, og nogle browser er påpasselige med den type filer, fordi de potentielt kan være farlige. Det er det dog ikke i dette tilfælde. Her er det en udpakningsfil, så i stedet for kasser trykker du på behold. Bruger du en anden type browser, kan proceduren være lidt forskellig fra den, jeg viser, men essensen er den samme. Godkend og behold. Nu er programmet downloadet. Du er tilmeldt CloudCo Home, så vi lukker browseren. For at installere programmet dobbeltklikker du på ikonet og vælger Kør. Herefter har du mulighed for at vælge sprog, og jeg vælger dansk. Installationsguiden byder dig velkommen, og du starter med at klikke næste, og vi beder dig om lige at gennemlæse vores licensaftale, acceptere og trykke næste. Installationsguiden foreslår en placering i programfiler og CloudCo Home. Ja, det passer mig fint, men ønsker du en anden placering, kan du skrive den i placeringsfeltet eller bruge gennemse-knappen. Med placeringen på plads trykker du på næste. På min computer er der flere brugere, og jeg ønsker, at alle skal kunne bruge løsningen. Ønsker du noget andet, vælger du kun for mig. Tryk på næste og derefter installer. Installationen af CloudCo Home er nu afsluttet, og installationen foreslår, at vi starter CloudCo Home. Inden du kan begynde at tage backup, skal du registrere programmet. Du skal bruge det navn, du brugte i tilmeldingen, og så skal du skrive et password på mindst 6 tegn. Der kan bruges store og små bogstaver, tal og specialtegn. Jeg bruger selv et password, som jeg kender og kan huske, og som jeg ved er sikkert. Så indtaster jeg min e-mailadresse. Er du allerede bruger hos CloudCo, kan du springe disse informationer over og blot klikke her og indtaste navn og password. Når du starter programmet første gang, kommer der en guide, der hjælper dig igennem den første opsætning. Jeg vil gerne have backup af min desktop, mine dokumenter, favoritter og min Windows Live Mail, men jeg har også en enkelt meget mere, jeg gerne vil have taget backup på. Den finder jeg ved at trykke på avanceret.
Den ligger på mit C-drev og hedder Delt. Når jeg er færdig med at vælge mapper, er jeg klar til at gå videre. Her kan du vælge, hvilke ugedage, der skal laves backup. Er det en hel uge, krydser du bare alle felter af. Så skal du vælge tidspunkt for backup, og min computer er tændt fra morgenen af, så klokken 9 er fint for mig. CloudCo Home komprimerer dine data, så de ikke kan hackes ved selve overførslen. Men du kan også vælge ikke at bruge kryptering, en standardkryptering eller en krypteringsnøgle. Vi gør opmærksom på, at bruger du en krypteringsnøgle, er det kun dig, der kan hente filerne igen, og mister eller glemmer du krypteringsnøglen, er dine data fortabt. Jeg vælger standard og trykker OK. Så gemmer jeg indstillingerne, og nu er jeg så klar til at tage mit første backup. Backup kan foretages manuelt ved at klikke her, og ønsker du at gendanne filer, klikker du her. Fra nu af vil du hver dag modtage en e-mail med informationer om din backup, om den er gennemført succesfuldt, eller om der er registreret fejl i processen. På den måde er du hele tiden ajourført med CloudCo Home. Under indstillinger har du flere muligheder for at opsætte programmet. På vores hjemmeside cloudco.dk kan du finde en udførlig brugervejledning under menupunktet Support/FAQ. Du er nu klar til at foretage backup. Du kan manuelt starte din backup ved at dobbeltklikke på ikonet CloudCo Home på skrivebordet og sætte i gang her. Eller gå ned i dit systemikon i menulinjen, højreklikke og køre dit backup. Nu starter det første backup, og det første backup vil altid tage væsentligt længere tid end de efterfølgende, idet alle de informationer, du ønsker at sikre, først skal uploades. De efterfølgende backups tager meget kortere tid, idet du kun laver backup af de filer, der er ændret i siden sidst. Tak fordi du kiggede med. Nu kan du trygt læne dig tilbage og være sikker på dine data. Fremover vil du på en hvilken som helst computer, hvor programmet er installeret, kunne genskabe dine data og filer akkurat som de var ved din seneste backup. Besøg os gerne på facebook.com/cloudco eller vores hjemmeside cloudco.dk.